Hej alle sammen. Vi skal have mere fokus på læsestrategier. Så her har I nogle af de strategier, som man kan bruge. Som I kan se, så har jeg lavet sådan en liste her. Og de er altså alle sammen vigtige at få i spil, når man læser. For det første, når du skal til at læse en bog for eksempel, så kan du starte med at forudse. Hvad tror du, der vil ske i teksten? Man kan kigge på titlen, man kan bruge billederne og illustrationerne. Derefter så prøver du at visualisere og lave nogle indre billeder af personerne, miljøet og begivenhederne i teksten. Du skal altså prøve at føle teksten og leve dig ind i den. Og mens du læser, så skal du nogle gange stoppe op og stille dig selv spørgsmål og se om teksten giver mening. Genlæs for eksempel teksten, hvis du har brug for mere information. Altså hvis der er noget, som du ikke forstår, så kan du gå tilbage og læse igen og prøve at føle teksten igen. Forbindelser er også noget, man skal lave med teksten, når man læser. Altså tænk over, hvad du allerede ved om teksten. Find måder, hvor du kan relatere dig til teksten. For eksempel noget, som du selv har oplevet, eller set, eller hørt. Eller relatere det til andre bøger og tekster, som vi også allerede har snakket om i klassen. Det her, som hedder intertekstualitet. Det kan også bare være forbindelser til verden omkring dig. Så går vi videre her til identifikation. Altså her skal I identificere jer. Så det man gør, det er, at man tænker over forfatterens hensigt. Altså hvorfor skriver han eller hun den her bog? Hvorfor gør han egentlig det? Find de vigtigste detaljer. Altså hvad er den store mening og idé med teksten? Brug også de spor, der er i teksten, og din egen viden til at fylde huller ud med, for så at kunne skabe nogle konklusioner i teksten. Det er altså det her, som vi kalder at læse mellem linjerne. Du skal også evaluere, altså hvad er din egen mening om teksten og omkring det, du læser. Vi vil tale meget mere om læsestrategier her i klassen, men jeg håber, at det har været med til at inspirere jer i jeres læsning af romanen, som vi læser lige nu, af Louis Jensen.